Nu skal vi lige huske det gode humør at kende. Det gode humør, det har vi fundet frem. Ja. Vi er på tur i dag, Kende. Ja. Vi er lige landet på Sjælland. Lige rullet af færgen. Kende, hvad er det, vi skal i dag? Vi skal over og køre om kap med en vandscooter. Ja, det er meget løsligt sagt. Hvad er det, vi skal over og deltage i? Vi skal deltage i det program, der hedder Versus. Ja, Danmarks Radio har simpelthen kontaktet os og vil godt have os med i det. Sådan i al sin enkelhed går det ud på, at vi skal køre om kap fra land med en vandscooter på vand. Så det er vi mega spændte på at skal over og være med til. Så laver vi lige sådan en lille video om, hvordan det kommer til at foregå. Og så, så ses vi bare lige nede på havnen. Jeg kommer egentlig til at tænke på, jeg har slet ikke sagt, hvad vi skal køre på. Hvad skal vi egentlig køre på? Vi skal på vores Dragster. Jamen, det kan vi sgu da ikke. Den blev der lige smidt rundt på taget sidste gang vi var til DHS. Ja, det er også rigtigt. Noget med det der kamera, der er fuldstændig koldt, jo. Prøv at vende om og kigge ind i det. Ja, det er også rigtigt. Men vi har lavet den, så den godt lige kan køre nu. Det var godt. Ja. Ja, det var lidt en større operation. Ja, det krævede lige en anden fæld, og Ja, der var knækket lidt i blokken. ja, vi fik lige svejst blokken lidt også på den. Ja. Og det var noget skidt. Og et frisk styr. Ja, et frisk styr, ja. Vi prøvede, men det var lidt for bøvlet at køre med en. Ja. Så kunne vi ikke nå at få nogle nye potter, så dem har vi måttet tape sammen til i dag. Okay. Og dem lover vi, de bliver skiftet på et tidspunkt. Vi har taget ekstra tape. The show must go on, som man siger. Så vi fik den selvfølgelig til at køre. Vi har taget en hel rulle tape med. Ja, det var godt. Ja, ja. Det var godt. Og strips. Der må vi klare det. Det produktionsselskab, som laver Versus for Danmarks Radio, det hedder Mastiff. Udover Versus, så producerer Mastiff også Vild med Dans, Toppen af Poppen og Paradise Hotel, blot for at nævne et par stykker. Versus, som Speedline deltager i dag, er et gameshow, hvor det gælder om for deltagerne i studiet om at gætte udfaldet af de dueller, som foregår i løbet af programmet. Det er sådan en duel, vi skal være med til at afgøre. Forud for de dueller her, der foregår i løbet af programmet, der er sådan ligesom nogle små introduktionsvideoer af deltagerne og hvad det ligesom er, det hele det handler om, hvor de kommer fra og deres baggrund osv. osv.
For at komme direkte til sagen, så møder vi holdet fra Mastiff på havnen i Kalundborg på den her solbeskinnede formiddag. De går direkte i gang og får smidt Kenneth i Speedlines læderdragt. De holder en kort briefing og får fortalt, hvad der skal ske. Det, der skal ske, det er, at Kenneth kommer kørende ned på havnen på dragsteren. Og de her 2 fiskegutter, de får sådan ligesom spottet ham, fordi de nu kan se, at han kommer på, hvad der forhåbentlig bliver havnens hurtigste knallert. De optager en masse nærbilleder af Kenneth og af maskinen, og maskinen startede, og vi ruller maskinen, og det går rigtig godt, og det er faktisk ret grinerende at være med til. Selve optagelserne går rigtig fint. Da vi ligesom er ved at være færdige med de her optagelser, så er det som om, vi kan høre noget, der kommer sådan over fra den anden side af havnen. Det er Jon. Jon, han er simpelthen indehaver af Jetski.dk. Jon har i dag taget sin Kawasaki Ultra 310 LX med. En vandscooter med 310 heste. Til sammenligning har vores Drax 60 heste på en af de rigtig gode dage. Nej, den er hurtigt kendt. Godt nok vejer den 400 kilo, men vi synes godt nok, den kommer hurtigt afsted. Og så er den jo bare sindssygt fed. Alle specifikationerne på de her vandscooter havde vi været ved at undersøge lidt på forhånd for at vide sådan lidt om, hvor vi lå, og vi var spændt på, hvordan det skulle gå. Men vi var alligevel noget overrasket over at se en maskine på 400 kilo accelerere så voldsomt ud af vandet. Så på det her tidspunkt begynder vi virkelig at være nervøse for, om vi har, hvad der skal til for at hive den hjem i dag. Efter vandscooteren var sejlet væk, og vi ligesom havde fået ro på nerverne igen, så var det nu tid til at få optaget de individuelle interviews. Og det handler simpelthen om, at de tager en snak med Kenneth og stiller ham nogle spørgsmål, sådan rent teknisk på maskinen. Hvad gør vi med maskinen til hverdag? Hvordan foregår det, når vi er ude og konkurrere? Og alle de her ting. Så det fik de en god snak om. Og så prøver de selvfølgelig at opildne Kenneth til at sige nogle lidt flabede ting, som de kan bruge på tv. Det lykkedes der også for så vidt. Så det bliver sjovt at se, når det kommer i fjernsyn. Det er altid sjovt. Udover de her interviews, så kunne de godt tænke sig nogle flere optagelser med maskinen, hvor vi ligesom kørte rundt på havnen, hvor vi havde folk til at sidde og filme ud af bagagerummet, som I kan se her, og jamen, de vildeste ting. Så det var meget grinerende at se den side af sådan en produktion også. Der er lidt video af det her, I kan se, inden vi kommer til løbet. Nikolaj, min ven, fortæl os, hvad der foregår. Jamen, vi skal til at have vores første gennemløb nu. Vi skal køre mod ham tossen der. Ja. Så skal vi lige mærke banen anden. Tjekke, at den er okay. Vi har lige været ude og feje lidt og mærke op, så
Kenneth skal være opmærksom på, når han kører nedad, så han ikke lige rammer de værste huller. Ja, kan du vise os, hvor det er henne, og hvad det drejer sig om? Jamen, vi har lidt herover. Og for eksempel et grimt hul her, som... You were saying? ja, som han helst ikke skal i med næsehjulet, men det giver lidt sig selv, fordi den er en træls hele vejen nedad i den rende. Ja. Så derfor har jeg forsøgt lige at mærke det op, så han forhåbentlig ser det, når han kommer hernedad. Ja, det der vil være nemmest for Kenneth, det er, hvis han holdt sig 1 meter på vores venstre side af den brand her. Ja. Dernede fra det flag. Og helt ned på. Kommer han kraftedeme ikke. Det er flyvende. Ja, ja. Fra 0, det er altså et andet spil. Vores spil. Så vi prøver at lave politisk på min ansvar. Og så skal han ellers bare derud af, og så efter flagene, så skal han bremse for alt, hvad han kan. Ja. Så det bliver spændende at se, om han kan det. Over til Karl. Det er pisse svært at styre den, det kan jeg love dig for. Det er bare svært. Du holdt den ellers. Ja, det var rigtig fint. Ja, Jens. Vi prøver lige at give en lidt mere luft, og så prøver vi bare lige en gang til. Det er lidt en hopper, når den kommer. Ja, det kan vi godt. Ja. Så prøver vi lige at fylde lidt mere luft i, så tingene bliver bare. For mig dernede ser det fint ud, men heroppe ser det sådan helt shit ud. I hvert fald. Hvad så? Slap jeg først, da jeg kørte over, eller hvad? Ej, jeg tror, du holdt på over. Ja, det tror jeg også, Det du tror jeg, gør. du gjorde. Jeg kommer længere ned. Ja, du kom noget længere ned. Men nervøs langt? Nej. Okay, godt. For deroppe fra ligner det bare heroppe, at det... Når du kommer herop, så bliver det slemt. Det bliver opvildt. Drenge, kan I kigge mig i øjnene og sige, I er klar? Kender vi klar? Kender den eneste ikke. Jeg er klar. Skal vi have mere luft i? I kan tage mere luft i, men banen bliver der ikke rigtig mere luft om. Det ser altså ikke ud til at gå ret stærkt. Skal der rykkes på banen? Nej, banen er fint. Nu er det lige ved at være op over. Kampen den skal til at stå. Nikolaj er ved at flytte bilen. Hele området her, vi har gået på, er ved at blive renset fuldstændig. Kører og vandskuter og ridder, eller hvad sådan noget det hedder, de er alle sammen til møde lige herovre. Båden. Briefing. Så det ser vi meget frem til. Nu ser vi, hvordan det ender. Vi er i hvert fald spændte. Så kæft, hvor er det før. Har briefing på, hvor de lige aftaler, hvordan starten skal lyde. Alt imens får Kasper lige en velfortjent kop kaffe og Det gør vi. en gang københavnsk tapetklister med peanut butter i. Så er vi klar til at køre. Stay tuned. 1 minut, drenge! Det er stramt. Det er virkelig stramt. Gik det godt? Det er sgu fint. Gjorde det ikke det? Det synes jeg. Det synes jeg også.
Den jolle der, den fik baghjul. Det var awesome. Kenneth? Euforien var for meget for ham. Vi siger i hvert fald tusind tak for den her gang. Ja, det var en fed oplevelse at være med til Versus. Videre til næste sejr, tænker jeg. Hvad siger du, Nico? Jeg var ikke i tvivl, det var jeg. Der, skal vi nu ikke lige... Videre til den næste. Indtil da, stay tuned. Vi ses. Peace. Det er stramt, det her. Det er virkelig stramt. Ja. Han tager over. Vinder! Vi vandt. Kæmpe stor marken, så vidt jeg lige kunne se.